I skal snore fuldsang, idioter. De er i gang med at snore. Og han skal trækkes ned for enden af banen. Hvad er det, I ikke fatter om den her leg? Og jeg siger 1, 2, 3, go. Bliv ved med at snore. Bliv ved med at snore. Okay, 3, 2, 1, kom! Okay, kør! I gang! Vi er i gang! Tog, anden vej. Nej, I skal lade dem gøre det selv. I skal lade dem gøre det selv. Okay. Du går den anden forkert vej. Til venstre! Forkert, Toby. Forkert, Toby. Toby, pas. Nu kommer der et træ. Kommer et træ. Ja, du skal rundt om træet. Ja. Kom nu, Toby! Tobias, den anden vej. Kom nu her. Toby, her mod mig. Herover mod mig. Hør min stemme. Tobias har været nede. Gameface, tror jeg. Ja, vi fortsætter lidt. Kom nu. Den vej. 3, 2, 1, nu! Væk! Til venstre! Livet. Kom nu! Livet nu! Gå væk! Livet, Tobias! Gå livet! Kom nu, Tobias! Det er så fuldstændig crazy ud, det der. Det er så sygt.